never said a word, you didn't send me no letter. Don't think I could forgive you. Hej alle sammen, i dag skal vi snakke om Ny Lars Kirke, men før vi starter skal du like og subscribe. Jeg giver jer 3 sekunder for at gøre det. Jeg ved godt, at I har ikke like og subscribet, og jeg giver jer 3 sekunder mere. Og klikker I ikke på like og subscribe-kanten. Det er kun 2 knapper, som man skal klikke på. Okay, I ville ikke subscribe eller like, farvel. Okay alle sammen, jeg vil bare så undskylde for hvad jeg sagde til jer. Så nu starter vi med videoen. Ny Lars Kirke har 3 huse for, og har en spids top. Den har en stor dør, og den. Her er Ny Lars Kirke indenfor, der er en kors, lys, stoler. Stolene er farvet brun, og væggene er hvid, og har en firkant mønster på gulvet. Selve kirken ligger på 55.04 og 70.187, 14.814.751. Nu skal vi snakke om en kort historie om Ny Lars Kirken, således start nu. Ny Lars Kirke på Bornholm blev bygget omkring 1165 som fæstningskirke mod sørøvere. Den er rund med 3 etager, 11 meter i diameter og vægge på op til 2 meter. Indvendigt er der kalkmalerier fra 1275 til 1300, en prædikestol fra 1882, en romansk døbefont og et korbuekrucifiks fra ca. 1600. Våbenhuset fra 1879 rummer 2 runesten fra omkring 1050, der viser overgangen fra hedenskab til kristendom. Klokketårnet har 2 klokker fra 1702 og 1882. Kirken blev renoveret i 1971 til 72 og fik en ny messingåbskande i 2006. Som fæstningskirke har den også forsvarselementer med huller til at vælte sten og skyde gennem. Hvis du vil mere om Ny Lars Kirke, skal du gå til deres website. Hvis du vil, så kan du klikke i vores kanals deskription og klikke på den første link du ser, men ellers skal jeg nu se jer. Tak fordi du nåede her til vores video, og hvis I vil se mere videoer på vores kanal, skal du like og subscribe. Farvel.